Da-da! Hej! Jeg hedder Tuka Buka, Og jeg hedder Hugga Bugga. og vi er en familie. Ja, og vi er ikke helt tossede, men vi er lidt skøre. Ja, Men vi ved ikke hvorfor. nej. Så nu tror jeg, hvis lige jeg røg lidt væk der, var. Nå, i dag skal vi snakke om, hvordan det er, hvis man er syg. Og Jeg er syg. Ja, Jeg er sådan syg. ja, altså. Ja, og det er du. Ja, jeg har feber. Ja, og lidt tosset feber. Ja, Ja. ja, han er bare lidt bødt i hovedet. Hvor er det fra? For dig?